Hvis vi så prøver at sætte tænding på cyklen her, så kan vi lige få startet det hele op. Nu kan I se, at cyklen den starter op. Så står der også med det samme på skærmen heroppe, at cyklen den var forbundet. Så selve GPS'en den kan vi nu styre med multihjulet, som I kan se her. Så kan vi rulle op og ned for at finde tingene. Og så kan vi vippe til højre for at gå ind i tingene. Og igen vippe til højre, hvis vi gerne vil over og have nogle muligheder herover. Og ellers kan vi vippe til venstre på multihjulet og vippe til venstre igen på multihjulet for at gå ud til hovedmenuen. Og for at koble en telefon og et intercom på, så skal vi ind herned i den, der hedder Connected Hub. Vi vipper til højre med multihjulet her, og så kommer vi ind. Nu kan vi se her, min ene kollega Kurt, han har prøvet at koble sin telefon til, men vi prøver lige at lave en ny enhed her. Og vi siger, at det er en telefon, der skal kobles på, og den er i gang med at scanne. Så åbner vi telefonen og går ind i indstillinger og ind under Bluetooth, og så bliver vi lige stående der, fordi så bliver telefonen synlig. Og vi kan se her, at den kommer allerede der, Expedit iPhone. Vi bøber lige til højre, og så begynder den ellers at parre med det samme. Den popper op på telefonen med, at vi skal danne par, så det gør vi. Og vi siger dan par op på skærmen. Og så går der lige et kort øjeblik, og så skulle den meget gerne komme på. Den kom der. Så er den simpelthen koblet på her. Og så kan du ellers gå ind og ændre navn, fjernforbindelsen, eller fjernforbindelsen helt, eller bare disconnecten. Men telefonen den er altså koblet på nu. Og så kan vi lige lave en hjelm også. Og der har jeg tilfældigvis lige en, det er så en superhjelm, jeg står med her. Men hvis jeg lige tænder den. Så kan vi lige starte den op her. Vi siger forbind ny enhed, og så går vi ned i førerhjelmen. Så begynder den ellers at søge. Vi sætter hjelmen her til telefonparring. Og starter lige en ny scanning her. Den kom lige der. Og så går der lige et kort sekund, så skulle den gerne dukke op. Det gjorde den der. Som sagt, både hjelmen og telefonen er koblet på her. Og igen, hjelmen kan man gå ind og omdøbe, hvis det er det, man gerne vil. Du kan også fjerne forbindelsen helt, eller du kan bare disconnecte den. Men som sagt, så kan man styre både telefonen og musikafspilning direkte herfra med multihjulet. Hvis vi lige går ind på medie her, nu har vi ikke lige valgt noget på telefonen, men du kan gå ind og åbne Spotify eller en eller anden app til afspilning, og så kan du bruge det, men du kan selvfølgelig også gå ind og afspille musik, du har liggende på telefonen. Her der kan du bare gå ind og så sige afspil. Du kan også trykke pause, når det er, at den er i gang. Og ellers så kan du hoppe videre til næste musiknummer eller tage forrige nummer. Vi bøber lige til venstre for at gå tilbage igen her. Så kan vi lige hurtigt rende ind i telefonen. Der er mulighed for både at gå ind i telefonbogen. Der er også mulighed for at gå ind i din seneste opkaldsliste. Og ellers så har du også, hvor du kan trykke og så skrive et decideret telefonnummer ind. Men det er simpelthen måden, at man styrer det hele på med navigation og medie og telefonafspilning, hvor du kan koble hjelm og telefon og det hele op. Og du har selvfølgelig altid mulighed for at gå ind og finde diverse informationer her på cyklen også. Vi kan tage alt lige fra et kompas til lænegraderne, hvis det er det, man gerne vil. Der kan man nemlig bruge navigationen her som en ekstra skærm til motorcyklen. Og igen, med onboard computer er der selvfølgelig også selve kørecomputeren, hvor vi får alle informationerne op fra cyklen af. Jeg synes nu, det er meget sjovt at have lænegraderne, så den lader jeg stå her.